liderlige væsen fra popsangen. Jeg elsker dig, når du vækker mig med en kusse, der lyser i mørket og siler af flydende sol. Dine knitrende hår gør en smal tur op mod navlen og gør natten pleg som et lagen og krasser min mave næsten til blods. Din røv er varme englekinder og lyser mere end månen, der lyser på dine hænder, som sender blodet på rejse i min krop. Dine vinger gemmer sig godt, de folder sig ud i sol og kys, og dækker som forhæng en dampende nat. Ingen kan fortælle din mund noget. Alle ville lammes, hvis de så dine øjne nu, og undre sig over guld i et menneskeansigt. Liderlige væsen, bred din varme krop over min, og lad dine våde læber og vinger regne med kys på min hud. Jeg elsker, når du næsten voldtager mig og overlader vores liv til din rasende kusse. Men jeg stoler blindt på klitoris, som en øm, energisk navigatør gennem stjernehavet. Og jeg ved, jeg kan hvile mellem dine bryster, der blinde og bløde peger i hver deres retning, når jeg spørger, hvor denne nat skal ende, på hvilken kyst jeg skal skylles i land. Klamrende mig til disse vilde vorter, mens vi ligger som en gispende søstjerne i morgens skær af sæd, sved og sol.